Jeg kan den der knytte. Velkommen til. Det er André og Flora. Yes, fra basketkort.dk. Det er sindssygt lang tid siden, vi har været online med åbne pakker. Men vi har... Skal vi lige tage dem ind her hurtigt? Det kan man lige se. Ja, vi har fået samlet os sammen, eller far har fået samlet os sammen. Ja. Masse pakker. Jeg ved ikke, 3, 6, 7, 8 pakker har vi fået samlet sammen. Jeg tror, der er 6 eller sådan. Men ja. Nu prøver vi lige med den første. Ja. Vi laver en video med hver pakke, skal vi ikke sige det? Men fedt, I kigger med. Ja. Skal vi starte stille og roligt? Ja. Skal jeg åbne lidt til at starte med, så er det dig, der viser? Ja. Den er mega skarp, den kniv her. Og jeg kan faktisk ikke huske, jeg mener, det er basketkort det hele, men lige præcis, hvad det er, det kan jeg ikke huske. Nå, hvor godt. Det bliver en overraskelse, så værsgo. Kan du åbne, Vas? Den er tom. Væk med det. Snak højere, hvis man skal høre dig, Vas. Boom. Skal jeg lige hente noget vand til dig? Jeg vil noget gerne. Den er lidt svær at åbne, den her. Men... Er den svær? Ja, men jeg kan. Bum, drikpause. Sådan der. Vi kører. Hvad har vi her? Vi har noget LeBron. Så bare tag en gang og læg. Sådan der. Det er en masse LeBron, kan jeg se. LeBron James. Det er jo sådan noget, jeg har vundet i noget auktion, halløj, kan jeg se. Ja. Yeah. Mm. Super fint. Arbejde. T-minus. Og Bradley Beal der. Nice. LeBron James. De er ret seje, dem her. Er det seje kortene? Ja. Yeah. Jeg kan godt lide dem, som der blinker. Sådan noget glimmer. Ja. Kawhi Leonard. Det er sådan noget die-cut ting. Ikke noget nummereret. Nej. Oh. Clown. Carl Anthony Towns. Fedt. Hvad har vi her? Det er en Jimmy Butler. Clear Vision. Ja, den her den er ret fed på grund af, der er sådan noget baggrund og sådan noget. Lilla. Giannis. Fedt i. Ja. Yes. Get ready, Giannis. Er det lidt fedt? Ja, det, jamen, der skal bare en ny toploader. Alle kort, husk her i basketkorten, alle kort for nye sleeves, toploader og team bag. Yes. Gør jeg bagefter. Ej, fede sko. Zion Williams. Og så er der en old school Kevin Garnett. Godt. Yes. Jamen, det var første pak. Følg med derude, drenge og piger. Det var André og Flora fra basketkort.dk. Yeah. Vi ses derude. Hej. Uh-huh.